Så er vi tilbage. I dag der skal vi spille noget GTA. Nu er vi inde. Den her bil, jeg har noget forskelligt. Vi skal ud med nogle... Jeg har været ude at stjæle nogle drugs her den anden dag. Vi skal ud til bunkeren. Der er rimelig langt. Vi kan tage ud til lufthavnen, og så kan vi lige nakke en fly. Eller en helikopter. Og jeg har brugt rigtig mange penge, så jeg skal være flere. Jeg gør der ikke en skid, mand. Så åbn det. Skal du også nu til at skyde mig, altså? Jeps, så er I væk. Jeg vil ind. Ud af nakken. Og pas på, hvor mange politi der er herude. Lige spidset ikke. Jeg skal altid lige købe. Det er ikke også bare bange, når politiet er efter. Så kører man lige så stille. Ja, så lukker man over. Vi gør det herovre. Jeg skal ind til flyveskolen. Det siger vi i hvert fald, det jeg skal. Jeps. Ja, helikopter. Det kan bare være herude. Skal vi lande ud på den her yard? Det gør vi. Nej, der er også helikopterplads på det. Så er vi sgu lande på taget i stedet. Er du klar? Nu er det min, altså. Hvor styrer man, når man tager den her helikopter? Hvorfor det? Træk. Ned. Ja, for lige voksen. Ud. Brum. Hvad vil han? Nå, det er det. Efter mig. Hvad vil du da? Nå, skal vi lege bankpakke? Ja, hvordan kan politiet komme efter mig? Væk. Nå.
Det var godt nok dumt. Simpelthen. Hvor er cyklerne? Okay. Nå, men vi sælger til Los Santos, det er en bande. Jeg er klar 30.000. Jeg kan tabe det hele. Raw business. Nej, det skal man. Nu kan jeg spise is. Så vi går lige ind i en garage. Se, det jeg ikke forstår, det var, at den her bil fandt jeg var ude på gaden. Og den kan jeg bare køre i. Nej, gør det. Tak fordi I så med på den her video. Jeg har optaget 32,5 minutter. Så tak fordi I så med. Husk at like, subscribe. Vi ses. Hej.